Nå, se. Hej YouTube. Hey. Vi spiller vi en fucking band. Jeg ikke ved, hvad hedder den. Jeg kan godt huske, hvad den hedder. Hvad hedder den? Sig nu bare, hvad den hedder. Diamond Mine et eller andet. Diamond Miner. Med Diamond Mine. Diamond Miner. Tycoon. What? Tycoon? Ja, det var en Tycoon. Er det? Ja, faktisk. LOL. Er det Hvorfor kan man så ikke dræbe hinanden? Se, jeg fører med penge. Tycoon, det er altså ikke noget, hvor man dræber hinanden. Nå, nej. Men se, jeg fører med penge. Grøn krystal. Grøn krystal. Grøn krystal. Grøn krystal. Jamen, du skal også købe. Ja, jeg fik en grøn krystal for en anden en. Du skal også købe. Hvad mener du? Køb ting. Nå, han skrev det. Nej. Og så skrev han, hey. Skal jeg ikke lige købe en hat? Nej. Den koster kun 40 gems. Ja, men du skal ikke bare få en ny hat, der ikke engang gemmer. Det gør den det. Det gør den ikke. Har du prøvet? Ja. Har du? Hallo, hvor er det nye hus? Er det herovre? Ja. Det er løgn. Hvad? Jeg hoppede selv ud. Nej, du gjorde ej. Det gjorde jeg. Jeg er i gang med. Ja, nu har jeg købt et nyt hus. Hvad? Nu har jeg købt et nyt fucking hus. Jamen, du skal også købe helt i tin opgraderet. Helt fuld. Jeg er sgu da i gang, mand. Det gjorde jeg, og så købte jeg den her. Det er min, det er min. Nej, det er det ikke. Det er det min. Jeg mangler så sindssygt lidt penge. Altså, det er lidt svært at holde styr på så mange hus. Nej! Man skal da ikke holde styr på det, man skal bare gå hen til dem. Ja, okay. Jeg skal lige hen og se, hvad den næste koster. Det er i hvert fald ikke den. 300.000. Kun. Du har ikke engang 300.000. Nej, jeg sagde bare kun. Tager vi lige det næste hus. Så du har opgraderet din hus. Nej, jeg er lige glad. Hallo, hvad det der med games, hvad vil det sige? Det er bare smaragder, man kan bruge i banen. Man får dem jo alligevel ikke. Nej. Se, hvor mange penge jeg allerede har. Jeg skal lige hen i min sindfabrik. Den har jeg ikke set. Og jeg er en grøn og en blå det samme sted. Og 2 blå. Og 2 grønne. Det var... Jeg fik lige 7. Og en rød. Hvor mange giver en rød? Jeg fandt den blå. Jeg har allerede 11. Jeg har 12. Ja. Blå. Hey. Bum. Bare vi skal lige binde hinanden. Snåle. Nå, det der. 3, 2, 1. Nej. Stå lige stille. Olle! Jeg ramlede ikke ind i hinanden. Olle! Au. Jeg er oppe på taget. Blå! Jeg fik. Rød. Hvad? Jeg kan ikke få den. Sådan. Hey.
Jeg vil have den der blå. Så har du ikke engang set den? Nej. Nu vil jeg også bare gerne have penge. Ja, okay, det vil jeg også. Jeg vil gerne have opgraderet den her helt fuld. Men det er nok mest skal bruge det de der gems. Games, ikke games. Hey, nu har jeg råd til næste hus. Har du? Ja. Den har jeg allerede købt. Jamen, jeg vil ikke købe det. Og nu giver min bronze 2000. Blå, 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 blå. Jo, okay. Det kan jeg godt. Vi har kun filmet i 5 timer. Nej, vi har jo ikke. 5 minutter. Ingen til i 5 timer. Tænk, hvis vi havde. Wow. Så var det en lang episode. Vi ville være syge oven i hovedet. Ja. Så hvis dem, der sidder så det her bare at sige. Jeg har faktisk set dagen. Jeg så faktisk se nogen der spiller Minecraft, ikke også? De optager i 10 timer. Så skal man næsten så se en hel dag. Så skal man bare sidde og se på en enkelt episode, bare næsten en hel dag. Ja. Og det værste er, at de har lavet en mix, altså sådan som der kommer flere. Prøv at tænk, 50 episoder, og de alle sammen tog 10 timer. Det må seriøst være sygdom i hovedet. Hvor mange penge har du lige? 1 million. Nej, du har ikke. Jeg slukker lige for ens pengemaskine. Det er løgn. Min selvmaskine har hele tiden været slukket. Har den? Ja. Hvor mange games har du? 2. Kun? Jeg opgraderer altså også sindssygt meget. Seriøst, har du kun 2? 4 nu. Jeg skal ind og opgradere min bronze færdig med de der gems. Så nu har jeg allerede fået den færdig. Det har jeg ikke endnu, men jeg har købt den nye. Vi tager seriøst en smut vej. Men var det ikke der? Nej, det var her. Jeg mangler kun én enkelt ting. Sådan der. Har du købt den nu? Nu har jeg købt alle. Men har du købt den der silver? Hvad mener du? Den der nye factory. Den der... Huset. Det der ude af guld? Nej, det der ved siden af. Silver. Herinde. Hvad mener du? Herinde, herovre. Herinde. Er det der inde et hus? Ja, silver factories. Synes du, jeg skal købe det? Ja, det er den, der kommer efter bronze. Hvornår kommer guld? Guld, den kommer efter silver. Nå. Der kommer Lasse efter mig. Nå, nu forsvandt han. Jeg er på vej ind til min nye factory. Shit. Nej! Den giver allerede 4.500, den der nye factory, jeg lige har. Ugrøn. Hvad? Jeg sagde bare ugrøn. Blå.
Tag blå. Blå hjælper ikke en fucking skid. Den giver det 1. Ja, okay. 1. Men den giver det. Det er lidt... Grøn. Ja, det er sindssygt lang tid siden, da jeg tjekkede min tin og bronze. Og jeg kommer. Det er sindssygt lang tid siden, jeg har det. Hvorfor ligger jeg altid på første, mand? Jeg ved godt, jeg er så god, men altså... Jeg kan godt lade være med at... Ja, det er irriterende. Jeg ligger altid på anden. Ham, der ligger på tredje, han har lige spurgt mig, om vi skal være venner. Nej, far! Nå, prøv lige. Skål, Lukas. Hey, YouTube. Ja. Jeg skal nok selv gå ud. Nej, ud nu, Lukas. 2 sekunder. Sig ses. 2. Lasse. Lasse. Siger du ikke lige ses? Ses, YouTube. Du har altså også trykt stop. Skal man? Ja, ellers så stopper videoen ikke rigtigt.